I dag der vil vi fortælle lidt om de relative pronomener. De relative pronomener er også kaldt henførende stedord på dansk. Og det er ordene who, which, that og whose. Og who, det fører tilbage til personer i sætningen. Og which, det fører tilbage til alt andet end personer i sætningen. Og that, det bruges kun, hvis det er, vi har med definerende relativsætninger at gøre. Altså hvor det præciserer, hvem eller hvad der bliver talt om i sætningen. Og whose, det er en genitiv form, som på dansk vil være, ja, hvis sko er det her. Så det ligesom bliver, ja, som hvis i stedet for. Ja, og vi har nogle eksempler, hvor the man who ate a burger is fat. Her der fører det relative pronomen tilbage til personen, altså the man. Og the clothes which were black at first turned grey. Her der fører which tilbage til tøjet, og det er altså alt andet end en person. Og så har vi et eksempel, der hedder I don't like novels that have an unhappy ending. Og der har vi valgt at sige that, fordi det præciserer, at det er noveller med en ulykkelig slutning, som personen ikke kan lide. Og derfor så er det altså that, fordi det præciserer, hvad det er, der bliver talt om. Og så the woman whose shoes are red lives next door. Og det er så fordi, at det er kvindens sko, der er røde, så det bliver en genitiv. Og derfor skal der altså bruge whose. Yes. Ja, Celia, så har jeg en lille opgave til dig. Ja. Ja, jeg vil gerne have, at du prøver at indsætte dem her de rigtige steder i de her bokse. Okay. The book which he wrote was a bestseller. Ja, og det er dit endelige bud. Ja, det er det. Så må vi jo se, om det er rigtigt. Ja, det var sørme rigtigt. Men Celia, tror du, der er noget andet, du kunne have brugt i den her sætning også? Jamen, jeg står og tænker lidt, om man måske kan bruge that også. Og det er en helt rigtig tanke, du har fået der. Det må jeg sige, fordi... Ja, vil du selv fortælle, hvorfor måske? Jamen, det er fordi, at det er jo bogen, man også taler om, så du kan sige the book that he wrote, fordi at det er ligesom præciseret, hvilken bog det er, fordi at det var hans bog. Ja, rigtigt. Hvad siger du så til den næste? Så siger jeg, parents which children do well in school usually consider themselves fortunate. Så må vi se, hvad den siger der. Det var sørme ikke rigtigt, Celia. Nå. Det var det sgu ikke. Fordi det er jo forældrenes børn. Ja. Så derfor så er det jo en genitiv form. Nå ja. Altså, så parents whose children, altså deres børn, som klarer det godt i skolen. Okay. Ja. Ja. Er du med? Den er jeg med på. Okay, så prøver du lige at tage den næste igen. Okay. Så siger jeg, the teacher who I was talking about now lives in Brazil. Så må vi se. Så, Det var sørme rigtigt. Ej, hvor er du så god. Men kan man bruge noget andet her også? Jamen her, der tror jeg måske også, man godt kan bruge that. Og hvorfor det? Fordi at der bliver præciseret, at han snakker om hans lærer, som nu bor i Brasilien. Ja, jamen det har du faktisk fuldstændig ret i. Hvad siger du så til nummer 4? Jamen der siger jeg, the people who own the hotel have a great deal of business. Så må vi lige se, hvad den siger der. Men du har da simpelthen fået styr på den der nu, ja, hva'? Hvor er det godt. Kan man bruge andet her? Det tror jeg ikke rigtig, nej. Nej, der er ikke rigtig noget præcisering i det jo. Det er jo bare mennesker. Mennesker, der ejer hoteller, ja. Ja. Hvad siger du så til den sidste? Jamen nu står jeg og tænker, fordi at vi ligesom så op i toeren, at det er de frivilliges entusiasme, der bliver snakket om, så jeg tænker, at det kommer til at hedde the volunteers whose enthusiasm was obvious finished the work quickly. Så må vi se. Og det har du selvfølgelig fuldstændig ret i. Så lærte du simpelthen også lige noget nyt i dag. Det gjorde jeg. Ej, hvor godt. Så er du bare klar til terminsprøver. Det er i hvert fald. Ej, hvor er det godt. Jamen, tak for i dag. Ja, tak for i dag.